Hej Dennis. Hej. Det er mig, der har møbelforretningen her, Kast Furniture. Jeg hedder Dennis Kastentoft, og jeg er lige flyttet i de nye lokaler her for 3 måneder siden, Brands Passage nummer 7. Et fantastisk sted at være, hvor der er masser af lækre forretninger, og det har sådan en helt speciel stemning herinde i Brands Passage, som de traditionelle hovedgader ikke kan tilbyde, synes jeg. Så det er rigtig, rigtig godt, og det er sådan et sted, folk bør komme forbi. Hvad har du at tilbyde til de kunder, der kommer ud over en god service? Jamen, som man jo selvfølgelig åbenlyst kan se, så beskæftiger vi os med køb og salg af arkitekttegnede møbler, både danske og internationale. Men vi beskæftiger også en hel masse med ompolstring af brugte møbler. Altså det vil sige, at hvis folk selv har nogle møbler, som trænger til at blive i stand til dem, så er det også en del af vores koncept. Vi samarbejder med de allerbedste møbelpolstere og møbelsnedkere her i Danmark, og sætter vi også lidt nære i, at det her i Danmark det bliver lavet i modsætning til mange andre møbler bliver selvfølgelig produceret i udlandet på grund af priser og sådan noget, men vi prøver også at slå et slag for de danske håndværkere og traditionelle håndværkere. Det har vi rigtig godt.